Siger en dame stor og tyk, med al respekt at melde, siger så de berømte ord, hør dame, hvor bordellet. Damen kender mange af de sære lyster mænd har, så hun siger, hvad var det du sagde, og lille Henry gentager, ved de hvor bordellet er, siger Henry uden at bæbe, og så stikker hun ham her refleks i en øretæve. Henry løber uden ord, lægger damen bag sig, styrter hjem til Henrys mor, for Henry vil beklage sig. Mor, jeg gik og kom i snak med en vildelig gammel skude, sådan en som pludselig smak, en ordentlig en på tuden. Slog hun ganske uden grund, siger moren overvældet. Ja, jeg spurgte hende kun om vejen til bordellet. Så får Henry tæv på ny, og han forstår det ikke. Stakkes Henry. Hyler først i vildens sky, begynder så at hikke. Oprørt af hans strenge sjæl, øjnene ligefrem skiler. Så hikker han frem, nu kan far sgu selv hente sine siler. Hvad var den der med bare så tog benet af den der, vi ja, godt kan lide så tog benet, det er pappen formentlig. Ja, hvad fanden er det, okay, det er, ja, du ved hvad jeg mener, han er en skidt kage. Altså os der er mindre uddannede, vi har lov til at søge folk der er højere uddannede, og her kommer en sang om den jurastuderende. Den skal du unge, den skal du optage, skat, den er så god. Jeg kan huske han hedder Skov, det er fordi skoven er jo sprunget ud, og der er anemoner i skoven. Nå, jeg bliver ikke rød. Sådan er lort, når man er græsalt. Den jurastuderende unge herr Skov var flittig og lærte sig lov efter lov. Han red paragraferne til, når han sov. Han var bange for piger og gik aldrig på sjov. Han fik sin eksamen, han fik sig et brev. Ingen kunne påstå, at Skov var et fæ. Så fandt han en enke, lidt gammel men rig. Med hende gik så advokaten i krig. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Nu er brylluppet fejret og gæsterne gået. Herr Skov ser sig om i det hjem han har fået. Det er fornemt og kostbar, og Skov smiler glad. Mens den yndige tager sig et lun lille bad. Hun vasker sit ansigt, hun fjerner sin ting. Det er ligesom skønheden taber terræn. Hun sidder på håndklædets hvide protek. Det skønne som Skov synes var dejligt at se. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Hun havde et hår, der var smuk som en drøm. Det tog hun af og hang op på et søm. Hun stod ved spejl på en flise tv og ravede med omhu sit stikkende skæg. Så faldt gennem til side og var lagt på plads. Det dejlige smil lagde hun ned i et glas. Hun lagde, så lagde hun sin bar i en skuffe og sagde: kom og hjælp mig min ven, vær små trappetet af. Verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Han er verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Så studer bare jura og borgerlig lov. Med studiet af piger giver langt mere sjov. Tænk nu bare på Skov, som var rig og berømt. Men dybt i sit hjerte må føle sig dybt. Som verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Som verdens uheldigste, verdens uheldigste, verdens uheldigste mand. Skål! Dag, min dag var her. Jesper, det er dagen her. Hvor det blæser, så er jeg ikke engang sikker på, at vi kan høre mig. Men der er nogle af jer, der har spurgt,
der kommer lige så mange videoer, som der plejer at gøre. Og det er simpelthen fordi, at jeg er jo ikke længere i skole. Jeg er i min anden praktik nu. Så jeg har ikke lige så meget tid til det. Nå, jeg har simpelthen ikke lige så meget tid til det, som jeg havde før i tiden. Fordi arbejdstiderne er længere end skoletiderne. Så derfor i stedet for før i tiden, der var jeg plejer at uploade 5-6 videoer om ugen. Hvis ikke 7 videoer om ugen, næsten en video hver dag. Og det har jeg så simpelthen bare ikke tid til længere. Så, så det bliver altså en 3-4 videoer om ugen nu. Men det er så til gengæld også videoer, der er længere, og det er videoer, der bliver gjort lidt mere ud af det. Sådan noget som Island Life og Ring of Kings og sådan noget. Så skal vi se, om vi kan komme over. Så jeg håber lidt, I kan bære med mig. Det bliver I nødt til, fordi jeg har ikke tid til andet. Så, men det var derfor, at der er bare nogle af jer, der har skrevet og spurgt, og jeg tænkte, at I fortjente en lille forklaring på, hvorfor. Og det er simpelthen derfor. Så ja, men det er lørdag. Godt vejr. Så det skal nydes nu. Så vi ses derude. Eller vi ses i hvert fald på kanalen senere, fordi jeg går ud fra, at jeg skal optage den her kommer hjem. Så vi ses senere. Peace.